højt rør. Det er utroligt, man skal flytte sig sådan for at se det. Altså. Nu er den på så. Den er fandme stor. Ja, fantastisk gør. Du bliver væk. Nå. Hold kæft. Nu skal du passe på, hvor du går. De må se, at han den anden en, jeg gjorde, hvad jeg. Den hale, den gav Pas nu på. Nu må du ikke rave over i blomster. Den er mor ikke den her. Jo. Nej, hun er ikke den hale, der kom ind over hovedet. Jeg var hen over bilen. Ja. Jo. Hold da kæft, det var følelse som om den ramte mig i hovedet. Det var det, jeg var med at række for med selve sygen. Nå, den kan du sove igen. Ja. Det er måske også bedst for dig. Så blev den bare.